Welcome. Nå, når man lige går tilbage og ser, hvad der er for et design, jeg skal bruge. Eller lede efter. Hvad siger du så? Det er Cubone og Mewtwo, jeg mangler sig noget til. Så er det vist Cubone, jeg skal lede efter? Ja, det er Cubone, jeg skal lede efter i... ved den der... å, sø, whatever. Det var meget blød, at du kom og glemte det her. Cubone også. Det ligner altså ikke Cubone, det der, men jeg fik den der. Pikachu på stoffer igen. Fik nogle søde billeder af Poliwag her. Prøv at se, om det er bedre, som det der er tre. Der er tre på den jo. Noget særligt godt af Magikarp her. Det må nok blive den her, hvis jeg lige skal vælge. Det her må være lige i midten af rammen. De her var gode. Lad os prøve at se, hvad han siger til dem. Shine! Der er ikke nogen særlig gode nogen der. Prøv den her. Der er sådan lige i midten af rammen. Kan det sådan ikke være mere i midten? Vent. Klemmer næsten det her sign her. Just det dog. Tænk hvis jeg havde glemt det. Poliwag! Meget ringere. Okay, det var meget lidt det der. Varvbrøv. Så størrelse. God pose. Teknik. Fantastisk. Slowpoke. Bedre størrelse. Samme pose. God teknik. Ja, okay. 4000 på øjet. Næst nok. Ringere størrelse. Meget bedre pose. God teknik. Samme Pokémon. Nice nok. En lille forbedring der. Skader aldrig. Speed Pikachu. Den er på speed. Surfer Pikachu er stadig meget federe. Hvordan kan jeg overhovedet få nogen, der er bedre end den der? Og der var det her områdes sign. Så har vi kun et sign tilbage, som jeg har taget billeder af før, men det var før vi fik at vide, at vi skulle lede for de her signs her, så den galt da ikke. Så vi skal tilbage til cave og se, hvad vi kan få ud af den lille tur her. Og samtidig bruge fløjten. Det kan være, den hjælper en hel del. Ah, det er Kudo! Jeg mangler stadig en god pose. Og det gjorde en også Jinx. Nu flyver den jo også bare væk. Det kan de ikke lide det her. Og det kunne nu komme her. Tror jeg. Nu har jeg fået noget bedre billede jo. Jeg skulle ikke have fast forwardet på den måde. Dang it, mand. Det var også en utrolig elendig tur, det her. Nå, jeg fik da deres sign her i det mindste. Det var egentlig det, jeg kom efter. Mega elendige billeder af Articuno som professor nok ikke spurgte sig om. Fordi det er sådan... ja. Udenbart ikke er glat nok. Den er dejlig, den her, der er det. Articuno. Not very good size. Ja, okay, ja, det var mega elendigt, det tænkte jeg nok. Bedre størrelse, god pose, god teknik, same Pokémon. Ja, det var overall bedre, så du vil sige. Så har vi fundet alle designs her. Jeg vil stadig tilbage og have fået nogle bedre billeder af det, der var der. You finally got all the Pokemon sign pictures. After looking at these 6 pictures, I've noticed that the signs are just like the constellations that can be seen from Pokemon Island. That's the key to this mystery. It's the sky. Now it all makes sense. It's the sky. Rainbow cloud floating in the sky. It's the secret course. Someone in the clouds must be have created this Pokemon signs. I have made a new path to the rainbow cloud.
This could prove very important for the Pokemon research. Good luck, Osmus. Yeah. Sidste bane. Men, jeg ikke tilfreds. Yes. Min cave. Jeg skal have bedre billeder her, Articuno. Og a Grimer vil også meget gerne have bedre billeder af. Der fik jeg nok bedre billeder til Kuno, men jeg sidder ikke tilfreds med den her tur her. Jeg må nok blive den her. Ah, okay, den her. Se, hvad han siger til det. Bum-ba-dum-ba-dum. Jinx. Bedre størrelse, bedre pose. Yes, super. Articuno, dårligere størrelse, bedre pose, bedre teknik. Ej, det er fint nok. Stadig ikke tilfreds med den her bane dog. Jeg bliver ved, indtil jeg får det, jeg vil have. Ja. Hallo? Der var vi. Det var lige det, jeg manglede, faktisk. Mange tak. Jeg fik den faktisk. Nu kan jeg dø lykkelig. Se, endelig fik jeg en god tur hertil. Så endnu kunne få de billeder, jeg havde brug for. Ja, det er nok billederne her, hvis det lige skal være. Det må være god den her, tænker jeg. Håber jeg. Det kan enten gå den ene eller den anden vej, tænker jeg. Fik jeg lidt noget godt billede af Koffing, faktisk. Så vi har bedre et her nu. Ja, det må nok blive den her, hvis det lige skal være. Så er der altså ikke flere. Lad os se, om jeg kan endegyldigt forlade det her område her og være tilfreds. Meget bedre størrelse. Meget bedre pose. Min teknik. Ja, det var fint nok. Mok. God størrelse. Ikke nogen særlig god pose, åbenbart. Det er jeg jo ikke engang tilfreds med. Men jeg fik den anden med, så det kunne det nok sådan være glad for. Nå, du er ikke engang bedre, det her. Wow. Igen, det er det der med, det kan enten gå den ene eller den anden vej med billeder for Soak. Enten er de, eller det kan bare sgu tre veje. Enten er han tilfreds. Okay, tilfreds. Nogle gange er han super duper for beløffet. Andre gange er han bare fuldkommen ligeglad. Vi fik en bedre Pikachu den her gang her. Næste. Det er nok ikke bedre, der kunne jeg forestille mig. Nope, det var det ikke. Og den er egentlig også lige sådan lidt, den her. Ja, nu er jeg ret meget bedre. Først var stadig bedre. Super duper. 58 forskellige Pokémoner. Okay, selvom jeg egentlig har sådan unlocket det hele til at gå ind til Rainbow Cloud her, så er der stadig nogle enkelte få ting, som jeg gerne vil have ordnet, men det tager ikke særlig lang tid. Jeg klipper mellem de forskellige ting, mens jeg får dem ordnet, fordi alt min indre completionist er sådan helt. Jeg er nødt til at få fat i de her ting her, før jeg kan fortsætte den allersidste bane. Så ja, desværre. Det har jeg tænkt mig at gøre, men jeg klipper imellem det ret hurtigt, så det ikke tager så forfærdelig lang tid. Der var den ting, jeg manglede herfra. Fantastico. Det er et dejligt billede af Super der, faktisk. Så han synes bedre om det. Jeg fik også dem her Magikarp. Det er sådan okay. Jeg tror, at man kan lide dem bedre, jo. Det er en god en af de der, faktisk. Tag dem. Det er nogle særligt specielle Pikachu. Det var den første her. Den er ret fantastisk, faktisk.
God start på den her. God pause, synes jeg også. Var det så dels? Det var det, ja. Yes. Se, hvad han siger. Ikke nogen bedre størrelse, desværre. Samme pose. Ej, det var ikke ret meget bedre der, desværre. Jeg synes, det var meget bedre, men... Det første billede var heller ikke dårligt overhovedet. Det samme gældende her. Det første billede var ret godt. God størrelse på den her. God pose. Midten af rammen. Super, vi fik et bedre billede her. Dog Trio, hvordan jeg egentlig oprindeligt bare kom efter. Så det var dejligt at få den. Blanket meget. Størrelse. Dårligere pose. Bedre teknik. Samme Pokémon. Ikke lige så mange point. Nej, vi fik ikke ret mange flere point for den her, men stadig en forbedring. Det var lige det, jeg ville det her. Lidt tættere på, måske? Det bliver altså ikke meget bedre, det der. Ja, det må være perfekt, det der. Mange tak, Moltres, for at blokere vejen for mig, så jeg havde masser af tid til at gøre det her. Prøv at se, om det er bedre, det tvivler jeg på, men det får vi jo at se. Ja, det må blive... Jeg kan bare lide den her, så der er også den her bedst lige, fordi de er tættere på midten og om. Der var god den her. Den burde næsten få 10 point mere, eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Yes. Lad os se. Ikke nogen bedre størrelse. Bedre post dog. Dobbelt så mange point. Og flere rapid. Okay, det var bedre den der. Fantastisk. Fik fat i alle Charmanders her. Rigtig mange point for samme Pokémoner. Det er en. Og endda kun i gås øjne 40-40. 4.040 point. Ah, 60 point mere. Nice nok. Fik vi også forbedret den lidt. Og det var lige det, jeg vel. Kom til at fjerne deres camouflage. Super, så fik jeg det, jeg ville have. Ja, prøv at se, hvordan jeg tænkte den her. Det var en ret god pose, synes jeg. Fik nogle rigtig gode billeder af... Shelterly her. Det var den, der er bedst. Og det må blive den her. Mål af størrelsen. Det var alt. Den er nok ikke bedre, den her. Nope, det var den ikke. Svær at slå. You were close. Vent virkelig? Vent virkelig? What? Der er de samme Pokémoner på det her billede her. Det er i midten af rammen. Og det er en god pose. Jeg tager så den her, din dumme, demente gamle mand. God størrelse, god pose, god teknik. Samme Pokémon. Nice nok. Nu gider jeg heller ikke det her mere. Nu er jeg klar til næste og sidste bane.